Det er ikke mig, der har lavet det live. Er I klar? Ja. Er pigerne her? Altså lige er pigerne ud. De kommer nu. Okay. Men man kan ikke holde armen så op så længe. Jo, det er live. Det er ikke Knud. Altså, Jørgen, så har været Knuder. Ja. En. 2. 3. Der er ingen bånd, der binder mig. Motorcykel kører ej. Måske skal jeg have støtte hjul. Det kunne være cool. Men når jeg tiden får mig bilen går. Tøjet, det har jeg klar til min motorstart. Skål! Nej, du skal holde det der. Jeg skal ikke en øl. Nej. Hvad fanden skal jeg bruge mit til? Jeg vil bare... Sit øl over. Hvorfor tror du skal stå på den der? Så har vi styr på ham. Så skal du hjælpe ham med at løfte armen op, jo. Der er ingen bånd, der Skål! Nu har jeg ingenting at stå. Nej, men det er fordi, du hældte på gulvet før. Jamen, jeg kan ikke sidde med, når du rykker hånd i snoren. Nej, du skal ikke sådan. Bare Hov, det er min øl! Ja, skide med det. Jeg vil ikke have en øl. Hey, skål! Skål! En øjeblik, Jørgen. Ja, styr på kuglen, ja. Der er ingen bånd, der binder mig, og ingen drikker øl som jeg. Før var jeg en afholdsmand, der var kun sodavand. Men når til fest vi går, mange øl vi får. Øllet skal være kold, for vi er alkohol. Skål! Hvor er jeg nu? Ja, nu tror jeg, jeg lige en dryp på. Nå, det er godt. Det er hårdt, det der, hva' ja? Det var god. Kurt, han længe leve. Hurra! Hurra! Så lange. Hurra! Skål, Kurt. Jeg skal gøre mit bedste. Det var da godt. det der er et forsøg. Det er da godt på at være halvsød. Ja. Nu fik jeg da godt med. Nu skal jeg hjælpe. Nu skal jeg hjælpe. Du kan ikke se det. Venstre, højre! Venstre, højre! Kom nu fremad! Venstre, højre! Løft nu, Jens. Jensen skal have brænderen med! Han skubber. Der er ikke nogen, der kan synge af det selv. Ja, det er rigtig godt. Ja, vi er færdige nu. Det er ikke ved at holde godt op. Nej, vi kan ikke holde det her længere nu. Tjek lige, om det er der. Så siger vi tak for det. Jamen, tjek lige, om det er der først. Ja, det tror jeg vel godt, fordi de er ikke helt stabile, de gutter der. Jeg stoler ikke på noget. Jeg stoler ikke på mig. Det er i orden. Kan du ikke lige...